Hej piger. Hej. Hvordan har I det? Hvad sker der lige her? Hvordan kan det være? Fordi det kan vi faktisk ikke. Nå? Fordi det er frisnak. Jeg bare sagde lige, at der var nogen, der havde booket det, og det sagde Lasse i hvert fald. Og så lige pludselig siger han, at det er frisnak. Nå, okay. Så var I heldige, hva'? Ja. Godt. Hvordan har I det? Rigtig fedt. Godt at høre. Kan I fortælle lidt om dagen i går, og hvad vi har lavet? Altså, jeg vil bare sige, at banerne de er 25 meter for langt. Nej, Ui. lukkede det. Så er det ikke sjovt. Jeg tror, de kommer igen lige om lidt, så. Det har de bare gøre. Ja. Men prøv at tælle videre. Vi cyklede på, og det regnede helt vildt. Ja, det var ikke særlig sjovt. Nej, det er ikke så sjovt, og cyklerne er underlige. Ja. Hvorfor er de underlige? Fordi de er lidt for gamle. Lidt for gamle og rustne. Og de larmer. Men hvorfor er piger i det? Er det ikke også jer, der cykler langsomst altid? Jeg synes altid, at Kevin og jeg, vi skal vente på jer nede bagved. Jeg er langsomst i omklædningen, men jeg er rigtig op på det. Det kan man ikke Okay. Hvad skal der ske i dag? Jeg skal se, om han morgenmad. En stor morgenmad. Så skal vi ikke få Åh, en kæmpe morgen, så du lover at spise noget mad i dag. Det er godt. Hvad hedder det? Men skal vi ikke bare sige farvel til dem derhjemme, og så lige håbe på, at der kommer nogle flere bobler nu?